får lige en rundtur i mit hotelværelse her. Lige se de små detaljer her. Se, der er skåret for mig nu. Sådan en fisk. Lige åbner. Jeg kan lige ud, hvor fiken bor. Fantastisk. Det er helt så er der skabsplads, men jeg skal kun bruge her en dag. Så det er en kæmpe seng. Tre hovedpuder. Rød. Brug en lille sådan rød. Så skal I lige se. Hvad er det altså? Det er kæmpe stor. Toilet. Bruser. Og den er så bare kæmpe. Steder, hvor der er guld. Og her, se, det er også guld. Og der sammen hænger vand på væggen. Og... ja. Så det er... det er det. Nu vil jeg nappe mig en lur, inden jeg skal ud og se de dødes dag.